sammen. Hej. Og hjertelig velkommen her til den sidste sælfodring i dag på Fiskeri- og Søfartsmuseet. Jeg hedder Shanne, og det er mig, der lige skal fortælle jer lidt om vores sæler, imens vi fodrer dem, og vi træner. Hello everyone and welcome to the last seal feeding today here at the Maritime Museum. My name is Shanna and today I will be the one to start. Of course I would like to ask all of you now, we are so many here, that make sure that the shortest children are the ones closest. Og det er simpelthen igen så smart, at det betyder, at vi kan flytte rundt med sælerne, fordi de ender der, hvor de ved, at deres skilt er, uanset hvor det står hen og hvem der sidder bag ved det. Okay, det var lige Arne, der lavede et kæmpe plads der, kunne jeg godt høre. We start the training by finding the name tags for the seals. There are these colored plates in front of us, and this is very smart because then the seals, they will always go to their own name tag, their own plate, and it's not dependent on who is behind it or where it is, they will just follow the plate. Okay. Og jeg vil da gerne lige starte med at præsentere vores sæler for jer. Vi har nemlig 4 sæler herinde. Først og fremmest så har vi vores 2 røgsæler. Det er de 2 store sæler. Det er Rasmine og Else. De er også vores 2 ældste sæler. Og de er altså begge 2 hundsæler og ikke hansæler, selvom de er de største sæler, vi har her i sæleriet. Okay. Og som jeg sagde, så er de ældste sæler, vi har. Rasmine, der ligger herovre ved mig, hun er faktisk vores ældste sæl, og hun er 18 år gammel. Så er der Else, hun er over ved den sorte trekant over ved min kollega, og hun er 14 år gammel. Så har vi Arn, han er vores eneste hansæl. Det er ham, der er over ved det røde kryds. Han kommer lige op der, hvor I kan se ham. Og han er som sagt vores eneste hansæl. Han er også vores eneste spættede sæl, som vi har. Okay. Født her hos os, der har man aldrig før hørt om hybrider mellem gråsæler og spættede sæler. Okay. I would like to start by presenting our seals to you. As you can see, we have 4 seals in the solarium at the moment. First of all, we have our 2 eldest seals, our 2 gray seals, that is Else and Rasmine. They are also the biggest seals we have in here, and they are both female gray seals. Even though they are the biggest, they are not males. As I said, they are also our oldest seals, Rasmine, which is over here by me. She is 18 years old. Okay. And then there's Else. She is over by the black triangle, over by my colleague, and she is 14 years old. Then we have Arn. He is our only male seal and our